Hej hej, mit navn er Brian, du er landet på Den Danske Brumbasse, min kanal. Velkommen til. Jeg vil gerne... Det er ikke en reklame. Og det er det er noget information. Lad os kalde det i stedet for, fordi det er egentlig ikke en reklame. Og hvorfor? Jo, det er fordi... Terndrup. Det er en by. Og i den by, der ligger en superbrug. Men lad os lige rulle introen. Det gør vi. I Terndrup by, der har man muligheden for at komme ind. Og personligt så synes jeg, at de har et fantastisk slikudvalg. Til min smag. Ikke også? Og det her, det drejer sig om snold. Det her, det drejer sig om en form for gambling, uden at være gambling. Det er. Ikke? Jeg kører gerne derover underligt nok, og hvorfor gør jeg det? Det gør jeg simpelthen fordi, at de har det her store slikudvalg. Og de har det slik, jeg godt kan lide. Så jeg kører derover. Og nogle gange, så er de så vanvittige, at de vil rafle om det. Og så står jeg i den her kø her og har lagt de her to poser op, og de ligger sådan lidt adspredt. Så da det bliver min tur, og jeg kommer op i køen der, så siger hun så, vil du rafle for den ene hver især, eller vil du rafle for den begge to på én gang? Altså det vil sige så, slå en terning, eller slå én terning. Yes. Jeg siger så, jamen lad os da gøre det lidt interessant og give jer muligheden for at få nogle af jeres penge. Så jeg vælger så at slå. Og den første, den lander på en 6'er. Hvilket det kræver for at få slikken betalt. Så er man helt stille i linjen. Eller køen. Og man kigger ned, så kan jeg høre, der en eller anden mand, der siger, jeg tror, det var der, du skulle have valgt at så sige begge poser under et slag. Ja. Men altså. De skal jo have en mulighed. Hvis jeg ikke slår en 6'er igen, selvfølgelig. Og så rafler jeg bære. Der er en 6'er mere. Ja, nu lyder det her vanvittigt, ikke også? Men det her snold her, det holder længe, ikke også? Der er for 98,54 her. Altså 98 kroner og 54 øre, ikke også? Bare sådan. For en 6'er. Ja, ikke? Kvitterfrit. Og så her. Der er for 89,5. For en 6'er. Kvitterfrit. Jeg kunne selvfølgelig have betalt for det, så ville det næsten være 200 kroner, jeg skulle af med. Men det ved jeg jo. Der er samtidig, at de slet ikke kører med det der rafling der. Så kommer du derover, og så tænker du ikke sådan meget over det. Fordi det er først noget bedre, at det står fremme egentlig. Men jeg kan slå om det i dag. Yeah. Eller man kan høre længere ned i linjen, når man selv står godt stødt tilbage. Rafferal. Høj, det var ærligt. Nå, så får man det fulde beløb, ikke? Det her, det er næsten benzinprisen for mig for at komme frem og tilbage. Eller, ja, det er det måske ikke. Det er så meget sagt, men alligevel. Det er sådan pointen i det, ikke? Så jeg vil bare sådan lige sige, lad os lige se, hvor meget snart det ringer, ja. Altså, knap 200 kroner. Det er alligevel, jeg vil løbe alligevel en slat, ikke? Den sitter fast. Han kom der. Sådan. Ja, nej. Der var lige... Haha, bogstav mere. Hit med det bogstav i mit. Jeg har selv vundet det. Sådan, så er der ikke mere herinde. De giver et fantastisk brag, dem her. Det skal vi lige. Og det skal vi da have. Det var en god. Se, det var bare... Halvdelen af skålen. Jeg får lige en pus med. Nu når vi alligevel har en i overskud. Ja, det var så. Det var faktisk en hel skål. Snoller lige der. Ja, man kan sige mange ting. Det er underligt, jeg ikke har lavet den her før, men
Men altså, 2 sekser i streg, den synes jeg, den var det lidt imponerende alligevel, at lige gå hen og daske den igennem, ikke? Så vi tager lige og... Smage! Men det kunne faktisk være thumbnail lige der, eller thumbnail, eller hvad det nu her. Ja? Men jeg vælger at kalde den her, jeg tror jeg vælger at kalde den 2 sekser. Ja, den er lidt fascinerende, synes jeg faktisk. Nå, jeg vil sådan set bare lige vise jer det. Terndrup. By. Ikke et dumt sted om fredagen. Jeg siger det bare. Så hvis du bor nærheden af Terndrup, tøjs i god idé at lige købe sådan noget derovre om fredagen. Okay. bare roligt, der er til et par uger det her. Det forsvinder ikke i løbet af en weekend. Alla. Mit navn er Brian. Tusind tak fordi du kiggede ind. Hold den flyvende. Eller tusind tak fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Det ved jeg ikke. Vi vender lidt som vinden blæser. Vi blæser kraftigt lige i øjeblikket. Så. Det kan mærkes i bussen, når vi er ude at køre. Okay. Nej. No. Jeg smutter. Tak for det. Okay. Boing. Eller noget. Eller. Flyvende. Hold. Ja. Nemlig. Det var da utroligt.